2 sekunder. Der. Fælles du Yes. Yes, tak. Yeah, hvorfor er det en person? Fordi det skal være OP. Oh yeah, jeg tror, vi gik ned. Den giver alt undtagen balance. Det er, når man søger om job, og man ikke kan komme ud af besidt noget, når man køber noget. Og de ikke har noget, jeg har godt. Ja, det er men helt hvorfor er det epic? Jeg sad med den der, så top det gav dem der. Det her, det er en flinty. No way around it, jeg har spillet ud før. Det er stadigvæk, det er en flinty. This is... This is... No way around the shit. Go. This is... Sponsor! I'm gonna take the shit. Om 3 måneder kommer der Sparta. Hva? 3 måneder kommer der Sparta. Kommer der Sparta. Om 3 måneder kommer Sparta. Det falder over det hele. Jeg kommer i kort. Det er de der heroic. Nå ja. Heroic Spartas. What the fuck? Det er nogle lemmer som er heroics. Anybody wants some of this shit? Ja, heroics. Så er jeg stadig kommet ind for sidst. Det er så. Ja, det er pretty good. Så vil jeg bare komme ind med din backup, så. Heroic Spart, så heroic, alt muligt crap. Og så heroic Excalibur. Ah, game! Det er fucking åndssvagen, da! Har vi kun spillet en rundt den her gang? Jo, jeg sparker på det. Har du læst en heroic Excalibur, du Nej, men altså, jeg kører om for dig. Trustbeat, den er psyko god. Det er en rang 4, en rang 4 XC Warrior, der har... Der var to. To level 4 Warriors. Så den er sådan set, at den var så ikke sige som Blade Armor. Ja, og dens effekt er, at du kan detach dens materialer, begge to, for at den får dobbelt attack. Det her. Det siger 4 rundt. Det er virkelig crazy, det her. Hvor meget har den? Er bare forestillet, hvis det var en turnering, det her. Det er jo bare en stærkere udgave af Musulism. Ja. Det er sådan en smæk. Hello. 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 Jeg er en god friend. Hæ? Jeg går en million kroner. For home. Nå, men det er jo time, jeg starter. Vil du Discord, min hånd? Pro! Michael! Tøst! Avenger! CBS! Snakker du om? Hmm? Ja, du, jeg har... Jamen, det er op og skifte det ud. Jeg skal bare lige have rundt. 1, 2. Nå, nu kommer du! Faktisk er de begge to 1. Nogle af jer, der skal have Zelda-kys. Marauding Captain. Zelda-kys. Perfekt. And now I would like it. No, it's good game. This was fucking expensive. That's why you need to buy my player. Kan I ikke bare tage den her frem, og så... Jeg skal den gøre, mens du har fortsat. Sætter to. Ja. Nå, det er den, der kan få dobbelt til gå. Ja. Så sætter jeg. Spæst du på dig. Fuck. Sjovt, fuck. Dammit. Okay. I screwed up. Griffer. Griffer's effect. Yeah, you did. Did you? Yeah. I lost one of those effects. Oh, yeah, that's really good. Bruge en star changer på en Xyz Master. Nej. Okay. Tak. I agree wholeheartedly. Jeg tjener. Jeg kan discard op 2 kort fra min hånd. Hvad effekt? I hate my life. This game is so much fun. I love when I play this game. Wake me up when you hear down, please. Du er så normal som en marauding captain. Yeah. Second. One effect for feedback warrior. Wake me up. Okay. Go, go, go. Du sidder mellem melody og nummer 17 her. Han gad selvfølgelig ikke at tage den her. No. Det tager 17. Mm-hmm. Oh! Der er ikke det, hvor jeg kan detach for. For fuck, så ryger materialet godt, ikke? Nej, det burde det ikke gøre. Materialet ryger ikke? Nej, ikke alle materialer. Det gør ingen materialer. Ingen materialer. Sådan, det vil jeg tænke. Materialerne bliver stadig sådan. Perfekt. Okay. Men good for you, you just need to sag a BLS eller sådan noget. Tak. Lad os se. Så er det gay. Chaineren. Take one of the big guns. All the slow guns. Ja, så vil jeg have en Christian's level main. Okay. Good feel is good.
but I messed up. Sorry, guys. You got flipped some. This card is just handing winning anyways. Nah, 16 points. I messed up, but I won. That's how it is right now. Du ser på Vigga. Tak. Jeg valgte at tage det her sindssygt dårligt gennem kort over et ganske perfekt normalt japansk kort, hvor man kan se billedet. You lose 21. Du skal bare gå ned i galleri. Ja, men... And you lose 21. Det er for at bevise, at de har et sted, de har teksten fra. Men du har ikke skrevet. I don't know, man. Kan det smadre dig? I don't give a shit. Det er OP. Det jeg synes, der er broken med det jeg synes, der er nederen, det er alle de der exceeds, som ikke kan angribe den rundt, de bruger en effekt. Det er fuldstændig lige meget, fordi du bare overlever en ny exceed. Bare bullshit. Det giver stadig en del. Ja, det giver stadig shit, og så kan vi bare smage alle andre, som vi plejer at gøre. Man havde en hånd, så kan man gøre noget. Han topdækker her i Vistorm. Han er jo lige 2-0. Ja, det er ikke noget, man kommer til. Nej, den er ikke. Det er ikke et effekt, ikke? Det er mange, jeg har brugt her. Det er fandme vildt, det her. Det er super, at man kan dyr. Der er ikke et indsatik i det format, der ikke er fake. Det er også 12, det er højst 12. Det er endnu mere fake effekt, ikke? Det der er måske ikke så meget. Nej, det er lidt fake effekt, ikke? Og det her er også lidt bedre. Så er det cirka 50 kroner for mig. Ja, det ser for mig kombo. Så er det også. Kan vi have med tonsvis af dem? Hvilken? Du har altid 7. Jeg har 3. Hvor hvad, jeg har? Så skal vi på et eller andet tidspunkt se, hvor meget de vil have forskellige, hvad det hedder. Jeg sælger dem ikke. Okay. Fuck. Fordi at det er bare fordi jeg ikke spiller dem i min dæks lige nu, men en af, jeg kører kun en, to af et dæk, så... Hold. Tak Gud. Hvad er det? Fuck Malay. First not a bad hand. Og 25. You can destroy his face, but yeah, you shouldn't complain. Ja, skal vi 4.000. Ja. But I do complain. Always complain, you know that. Varsågod. Skulle der 3 klips ud? Er det smart? Nej, Nikon. Men 3 med MD, det er ikke så smart. Nej, you complain so much. Summon, så fejrer jeg. Nej, jeg vil lov til at få Xyz monstre ud ordentligt. Sidste gang, jeg havde engang fået et enkelt Xyz monstre. It's a fireproof that there will not be more extra decks. I'm just waiting for evolution scars. Det er til at være bare huset, ligesom den kunne aktivere sin effekt, og den angriber. Ja. Det er ulempen med den. Han får et stykke salve, Christian. Ja, han vil godt have noget trøstet, Chris. Trøstet spiser, det er også det, jeg gør. Gør jeg noget. Trøstet spiser over modtaget. Jeg har brug for modtaget. Ja, lige præcis. Just beat his shit. What, why? Emergency teleport. Why is it so bad? Why? Me no understand why you are doing that. It seems incredibly bad. I would so have beat it. Red Dragon Archfiend. Jonas, han har ikke det. Det er jo også det her, at Jonas har en Xyz Reborn. Fuck, man, hvor fanden har jeg lagt den henne? Hvad for en? Så man den her. Den effekt på ham. Det er sort. Det er med gamen, den her. Ja, det hedder... Jeg har også en smule på gangen, men jeg kan se på, at den ikke er dyr længere. Så vil jeg hellere med den her. Men han bliver ved med at glemme den. Ja, fordi den her, den åbner alle komboer. Den gør det ekstra hurtigt. Åh, fuck, den ligger derhjemme. Jo, godt vist. Shizzles. Gabi, hvis du lige kort dig. Hvad er det? Armrammer. Det er så bare en summon rabbit, og så bare slå ham. Njoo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 o
Kunsten til den? Ja. Jeg kan bare bruge fægte i. Nej. Og I sagde, at den var useless til showdown. Punch with this. Jeg gør et smæk. Pay 100. Ja. Hvor meget tager jeg? Jeg pay 100. Lad os se. Den har 4.000, så nu mister 25. Men du mister også oven i købet. Du må også tage, så mister faktisk 4.000. You take 14. Jeg har ikke mistet, så det synes jeg sjovt. Det sjove er, at vi begge to er nede på det samme nu. Ja. Set one card. Go. Dig. Nothing is fun. Trækker. You didn't lose your hand, you should be happy. Turn 1. Nej, det skal man ikke gøre det. Yeah. Hvor har det været helt procent? Det er ikke fusion. Den har 4.000. Shit. Så... Lightpulser. Det er ikke spils. Ja. Det er ikke værd at detache. Nej, jeg synes, det var flere livsfri. Ja. Nej.
væk for... Nej. Ja, den her. Så er man styrke en street patrol. Warning. Jeg kan da tage den der. 0.25. Oh, really shocked at this. Det er også, alle forsvar. Eller hvad er lidt spændt? Så vil jeg godt aktivere. Hvad er der last points? Han har vist 14, ikke? Ja. Så jeg har 36, så jeg har 56. Jeg kan bruge den her. Nej, jeg ved ikke. Og så 59. Det er også det, jeg tager. Jeg havde håbet på, at jeg lige kunne få den ud. Jeg håber på, at jeg kunne få den ud, for jeg så ikke lige lovede at samle den næste tur. Jeg havde håbet på, at jeg havde mere lyd til at få flere Beatles ud, hvis jeg kunne det. Jeg tror, vi næste 5 går. No, you're not. Faktisk er helt tosset. Not gonna die if you did. This muscle is the stick. Take 25 and 28. Pick a little bit. Sigt også, at jeg spørger sig om Gabby Daniel. Det kan ikke Gabby Daniel. Red Nordrack East til at få ud i 20. Mhm, hej. Det er sådan virkelig svært. Nej, den er mega nemt. Ja, det er det, jeg siger. Det er det, ja. Jeg har Archfield, der tog Beatles på banen. Jeg har stadig Launcher på banen. Ja, på kæft. Gør jeg op til samme Nova Dragon. Launchers effekt. Tager to Beatles op igen. Synko ind til Red Nova Dragon. Det er næsten umuligt. Det er helt sygt. Synko så med 10. Den kan du bruge. Du kan warning, du kan solve adjustment. You draw emergency teleport like way out of... Kæresorcer. Du kan Black Gloss. The chances you can have. Nej, det kan du faktisk ikke. Du kan ikke have højst. Du skal se et heavy storm, da jeg spillede mod Daniel, før du kom. Jeg trækker den. Hvad var det? 4 ud af 5 gamle? Jeg smadrer det her remove. Eller hvis den er face down. Yes, man. Eller hvis den ikke engang når vi sommeren. Ja. Men jeg trækker aldrig start et blot. Jeg har ingen kort på hånden. Nej, jeg skal ikke have hånden længere. Nogen, der har den fjerneste, det er et problem. Vi sidder. Jeg kan ikke finde mit ur. Ah, shit. Fuck. Jeg er bare rimelig sur, din søster ikke er kommet. Min søster? Nej. Nogen, der vil have det her. Ja. Var der kort i? Nice. Åh, ja. Oh, tur godt. Nej, dog ikke. Jeg er godt ked af din søster, du gør. Special sound. Jeg vil også gerne have, hun er der, fordi hun havde lovet mig, at vi skulle spille i dag. Jeg burde slå Wind Up Shackle, eller hvordan det var tødt. Make this guy for 5 years. Whoops. Effekt. My sunglasses. Åh, det er det. Skal jeg se. Jeg skal også sammen med skal tage en ny shark. Ah, du misspillede. Det er smukt, det er for. Du skulle lade den tage. Nej, jeg skal bare se det klokken. Det er sikkert, at det er så meget. Ja. Okay, I'll make it level 3. Let's make it level 3. Nej, den er 5. I have jack shit. Det er min. Så er min. Det er min. Nej, det er min. Er du sikker? Jeg pænter mig. Hvorfor? Fordi det er min. Fuck nu dig. Jeg skal da have noget drik. Nogen, der vil med. Hvordan laver jeg en level 5'er? Overlay. I have no... It has to be a level 5. They can also just remove this. Some of that. Så synes jeg, du skal. Oh my god. Okay. Oh my god, way too many options. Kom, vi skal låne en pink til Toren, der er. Så har jeg ikke pink sammen. Level 5 også. Nice. Det kan jeg godt. Jeg tror, jeg har 22. This is painful to watch. What do you have in your grave? Not just that. A card I want to have. I'm going to draw. Not really much. Oh, hvad det hedder den der Void Over Drags. Hvis man er rigtig sej, så skal man faktisk skyde med dem. Har jeg flere af retten, så? Ja, jeg har en. Du kan sats abnorm meget. Så går jeg over den og flygte den. Men det er ikke sådan noget, der sker. Jamen, så får han big guy over. Du ved godt, han får big guy ud af. Det er man ikke lige så godt med. Fuck, big guy. I shoot the money. Du har 600 liv forresten. Du skal alle dit def. Han har kun 10 gange millioner. 11 gange millioner. I got 2 crown switcher this day. I steal from the rich who gives me money. Oh, that's not stealing. My bad. I think you don't understand. Det dør også, hvis du slår ind i den. Det dør. De var ude. Jeg vil lige have se på nogle af de drager der. Det er sgu da crazy, mand. Nogle af de drager der. Den skal angribe for, at den effekt går i gang. Yeah. Du kan spørge, som det vil tribute ind på banen. Nå, no, heretics. Yeah. Battle phase. Ja, de er fuldstændig. Attack 100 over. Det var godt, at jeg tribute den her fra min hånd. Jo, så gennem meta, der er der, hvad hedder det, Insectus og heretics, det er det. I want to play them with Hanzo. End of battle phase.
effect. I don't want to play this game anymore. They can't even fix it anymore. End phase. Ah, de har jo lavet alt. De har lavet alt for hurtigt. Ja, alt, alt for godt. Ja. Eller alt for hurtigt. Ja. Alt er alt for hurtigt. Men de kan jo ikke lave nogen, der er dårligere, fordi så kører folk det jo ikke. Nej, lige præcis. Problemet er, at de har bare udviklet sig for hurtigt. Mm. De kunne godt have kørt det langsommere, og så stadigvæk det solgt. At for eksempel, hvad havde vi før Insectus? Nå. No. Og Rabbids. Synchro. Og Rabbids. Perfekt. Hvad havde vi før det, som var syg? Synchro. Generic Synchro. Så nu har de så lavet Exceeds, der overgår Synchro så meget, at de er uspilbare. Ja. Ja. At de ikke bliver brugt overhovedet til noget som helst. De kunne jo sagtens, ja, det er jo så lidt deres egen bandliste. De kunne jo sagtens have lavet en langsom transition. Ja, men, at de, ja, ja, bare... de sætte det lige helt op med Trifula. Altså. Ja. De skulle bare have... De skulle bare have flænset. De skulle ikke udgøre to gange. Easy. Ja. Men det er ikke nok endnu. Ikke mere. Dude. Prøv at se min backdoor. De skulle bare have balanceret plans, fordi udover plans, så var der ikke noget, der er abuse i synkro, sådan virkelig. Mm. Så balanceret plans, sådan, og så bare køre et slow roll, i stedet for at køre... jeg udgiver Insectors og Windups i samme sæt. Habla, habla, habla. Og så kommer Ninja, de var egentlig meget fine. Ja, de er bare sådan, de får langsomt. Magician. Hva? Det er bare sådan, de får langsomt. Rather effect. I sig selv er det jo meget godt dæk, men det kan bare ikke følge med. Ja, jeg synes Ninja's er balance. Mm. Han så måske lidt over the top, hvad er det nu? I det mindste special summoner, ikke? Ja. Ja, det er det godt til ham. Ja, det er nice, de har gjort sådan en special for en anden effekt. Mm. Effekt. Det virker næsten som et kort vildtægt. Ha, hvor er det okay, det skal man have. Så har de så lagt det her. Turn finished soon. No. Hvis de havde lavet den light i går. Wake me up, please, when you're done. Wake me up. Before you go. Go. Like this. Shit, der er sådan noget. Michael, skal vi spille kort? Oh, det kan vi godt. Go. Nej, det var helt rart. Hvad? Nej, det skulle ikke være helt rart. Hø? Nej, det er nu brugt. Wow, det er en stor. Ja, ja, det er en, en af de første DS. De kan jo sagtens have designet den bedre. Ja, DS Lite, den jeg har, det var meget bedre. Det er Sky Number 5. Det er Sky Number 5. Det siger bare, når du er færdig. No, let's go! Idris. It's a me. It's a me, a Mario! Så var også sjældent, at deres plæmmer tager. Ja, yeah, nu går op. Fordi de der de uger, der var de sørger med en million plæmmer tager. Okay, effekt. Why is the chat? Ben. Why are you so annoying, Brian? Why are you sleeping? Cause he's so... Are you on the slow? Yeah, nagger din, den der light pulser. Idris. Hvis et eller andet... Gå nu bare videre, tak. Battle phase attack. Du tager hvad? Jeg er 26, så mister du 200. How did you survive? Adrys og Tiras. Den samme runde, eller hvad? Nej, men han kunne ikke nakke over alt, fordi det hele lukket findes. Undtagen Tiras. Ja, det ved du ikke, at han så ind med 25 lead stick. Nej, fordi at... hvad det hedder, efter Tiras har angrebet, eller er blevet angrebet, så det er lige meget. I en faldfæst, så må jeg destruere ja, et kort på banen. Så er du også død. Så nakkede jeg den. Han slår med 5.000. Nej, han nåede den, han fik den ud. Han ville få den ud i næste tur, men nå, kun fordi jeg angreb. Kun fordi jeg angreb, ja. Okay, end of battle phase. Effekt. Kill that guy. And end phase. Go. Jeg kan få fucking bugt min face down til. One more. I'll go first. The fat. That's okay. Nej, vi har ikke dansk ord for sig. And. Next. Nej. And. Yeah, and.
Nu har du kort på hånden. Hvad? Hvad skete der? Jeg smed af den der, og tog. Ah, så sygt. Jeg får ikke bare. I'll deck you out. Robert bliver bare. Jeg kan faktisk godt finde på at fjerne strøm også, hvis jeg skal gøre det. Jeg er god til at blive bælles. Ja, men hvad skal bælles proberes på? Jeg kan ikke proberes på andet, så jeg sidder i min dødkår på hånden. Trænger. Det er 20 år på. Don't underestimate 20. Do not underestimate 20. Stab a face. Get your turn. Hans. Kom, kat. Så skulle jeg tage lidt tæk ind. Oh yeah. Effekt. Magician is used, sorry. But it's not against this guy. This card. Ja. Okay. Okay. Everise. Det er måske, fordi det ligger nede. 1, 2, 3, 4. Jeg skal snart have en ny. Den er den her også. Jo, 2 års jubilæum. 2 års jubilæum. Jeg kan ikke lide, at du har alt for meget hate mod min bror. Godt. OP cut. Draw 2. Okay. No. Tak. Hex. Lad os se. Det er 64. Nul. Anti. Jamen, jeg spiller mange spilkort. I'm in so much trouble. Move two spell cards. Cards to activate the shit. Yep. Yes. set one go. No! 3 cards left. Okay. Og flere. Hold of duality. Hvad er heavy nu? Dark hole lige nu, eller hvad? Dark hole lige nu. Hvis du trækker, fuck my life! Så jeg ser den her, det er så bare. Get returned. Sådan her går det ud. Add stuff to her. Fuck. Oh, look at this shizzle now. Nej, det bliver da nødt til. De der koster en sack 2. Prøv at se, hvad jeg fik. Altså, hvis du ikke kan lide dem, så også. Kan jeg hvorfor? Seriøst, den stod inde på en på popcorn, inden man gik ind i Vertex. Og den bibede en gang. Der er den bibede, det er ikke noget, I selv eller andet. Så vil jeg kunne bare tage det. Sack 2 for Gorgs. Ja. Så okay. Du har stjålet den fra en. Skal I se, om jeg kan overleve? Ja. Tak. Yeah. Det er nok den bedste forklaring, jeg har. Er det okay? Ja, det er godt. Undskyld, men jeg var ikke helt sikker på, om du mente det her, eller en lille... Er det jo? Ja, det må lige være det. Ja, det er game. Du kan ikke overleve det her angreb, så... Du tjener den der. Ja. Du tjener den der. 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 Du tjener den der.